Hvis du vil gøre det nemt for dig selv, så skulle du tage at overveje et abonnement. Abonnement på fast levering af hundefoder direkte til din carport eller til en pakkeshop. Det er super nemt. Det eneste du skal gøre, det er at finde det foder, du gerne vil have. Og du skal finde ud af, hvor ofte du gerne vil have fodret leveret. Så skal du gå ind og godkende en betaling, tilknytte et kreditkort og vælge, om den skal leveres direkte hjem til dig selv eller ud til en pakkeshop. Og husk, fragten er gratis, som altid. Så behøver du ikke længere at være bekymret for, om du nu også husker at få bestilt hundefoder. Den klarer vi for dig. Og en anden ting. Du sparer faktisk rigtig mange penge på dit foderbudget, når du bestiller hundefoder på abonnement. Foderet er ganske enkelt billigere. Der er ingen binding. Og du kan til enhver en tid ændre i det interval, der skal være mellem hver levering. Du kan også stoppe dit abonnement, og du kan for den sags skyld også genoptage dit abonnement igen. Så tag allerede nu et kig forbi vores webshop, altså inden du glemmer at bestille hundefoder.